til at åbne nu. Extreme Temptation og William DeFosse fra Holland skal ud og teste slædegearing. Og så overrækker vi pokaler eller præmier bagefter det her testpul for den sammenlagte pointstilling i Superstandard Cup. Vi har haft nogle gode teams i Danmark, der har ligget øverst på pallen hver gang. Og ved ikke, om det er derfor, der kun er én hollænder tilbage i klassen. Klassen i hvert fald, ligesom vi så i Supersport, ved at være næsten rent dansk. Men det er en dommeren kunne jeg se, han var ikke på kridt. Vi er klar til at se, hvad special det er, og Mike Andersen kan gøre ved det på bane 1. Som sagt, stor deltagelse af danske traktorer i Eurocup i Brostrup. Langt det meste er det med grøn motor. Green Magic, Henrik Kau. Det er fuld bull. Tymotek Joker og Rasmus Højen.
Jano Pæns og nogle grønne nogen der har. Hvad er det dem? Kom nu bare. Er det andre farver, der kønner? Og nu er det heldigt, at Dorte med i dag, for hun er da lige akkurat til grøn. Og så kan man sige, at nu er der allerede to af dem på banen. Banen og Nø. Jeg har været en længde nok i den anden længde. Det vender vi tilbage til. Mikkel Balser og Alligator. Så skal vi have lavet noget turbotryk op, Tony.
kører på. I hvert fald målligt. Traktor nummer 2 her i Bullock. Det tærende flag står på 103,67. Sidste træk i pull-up. Hold op.